Hej alle sammen. Den her video bliver slet ikke redigeret, som slet ikke redigeret, som I overhovedet ikke. Så tænker jeg nok, what the fuck, det gør de andre på den her kanal jo heller ikke. Men det er sådan, det er virkelig sådan her, ikke? At jeg har en anden kanal, som hedder Marco Monson, bare ikke Marco R. Monson, som den her gamerkanal. Jeg skulle lige ned og subscribe på den, den har 58, som den der, der ser jeg sådan her. Okay. Men gå ind og sub på den, det kan være sygt nice. Vi kunne snart ramme 100.